Er det en kloak, det der, eller hvad? Fuck, det var sjovt. Ah, yeet! Uff. Jeg har den sygeste boner på ham der. Ikke at jeg kigger, men... Nu kigger I selv. Bøs. Ses. Yeet. Fucking laver han også. Er det et fucking hus? Og hun er en Rusland. Og slap af, Gex, mand. Det er en blanding af Gex og Mongo, det der. Så. Fuck, det er galt, det der. Ej, fuck, man. Hvorfor er han også bare en, der filmer? Hvorfor man ikke kameramand til at hjælpe? Åh, nej. Det fucking larmer, hvad laver de? Oh my god, babe! What the hell? You okay? Nemre. Mislim da možemo. Sad! Nemre. Bog te jeba. Ej, fuck, laver de, man. Hvorfor er russer så dumme? Palimo 20 cm. Može, može. Jače uzrak, jače uzrak. Može, može, ajde. Uzrak, održi me. Pusti je vreće, uspiti. De er fandme også for dumme, man. Hvad, det er skuespil? Ja, det lignede det fandme, man. Jamen, så er der ikke monster fra nogen side, de sender dem til mig. Hold op. Hvornår er der en, der falder? Oh shit, der er en, der kører forkert der. Hvad fanden laver han? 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 Hvad fuck laver han? Oh my god. Oh, he gonna be dead. Hvad fuck? What? Det er sjældent for at køre motorcykel, ikke?